velkommen til episode 9, tror jeg, vi blev enige om, ikke? Jo, jeg tror, det er episode 9. Episode 9 af Cassiopeia UHC sæson 4. Yes. Oh, der er vand. Jeg kan høre mobs, der dør. Når koordinaterne kom fra. Hvad hedder det? Jeg er på 141, 86, 941. Har du lige lightet op her, Grip? Eller? Mm. Okay. Det kunne nemlig godt være den der sø, som vi satte ting i for lidt tid siden. Ej, det er også lidt troet, men vi er alt for... Nå, Carlsen joined. Hvis I kender ham. Ja, han kender jeg godt fra FPP. Han er, top-notch hjælper. Ja, der er ikke. Jo, det er dig. Ja, hvis I ikke kan se mig nu, så er det mig. Hvis I kan se mig nu, så er det mig. Hvis I ikke kan se mig nu, så er det mig. Lad være med at sige tre gange. Jamen, jeg skal være sikker med, at jeg croucher. Nå. No. Jeg kan se jer, så der er jeg. Oh. Lad være med at crouch. Uncrouch. Ja, hvad er det? Der er et skelet ovenpå. Det brænder godt, ikke? Jo, det er oven, helt ovenpå jorden. Det er fordi, vi næsten, er oppe i jorden. Ja, ja. Ja. Solen er lige stået op. Der er ikke nogen mobs herude, drenge. Vi skal til at flytte os, tror jeg. Vi har været her i en episode, eller jeg har været her. Min episode bliver røvkedelig, for det eneste, jeg lavede, det er fucking nogen rundt hernede. Jamen, jeg var også... Altså, vi var bare nede af mine, og vi fandt et stykke guld. Var det det eneste, I fandt? Nej, vi fandt også lidt andet, sådan jern og sådan noget. Ellers har vi bare kæbet rundt med en masse mobs. Eller bare kæbet, grav livet nu. Grav livet nu. Bare grav livet. Livet. Oh, der er vand. Julex, liv. Ja, bare der er vand der. Ja, vi er på vej. Okay, jeg tager... jeg piller fønes. Julex, gå væk. Ja. Jeg drukner. Jeg drukner ikke, Pauli. Kan man komme ud sådan... Ja, ja, vi kan godt komme ud. Ja, jeg er ude. Goodie. Hvad siger de? Jeg ved ikke, de siger bare midt et spawn. Jeg synes, vi får mange hold til. Ja, det synes jeg. Jeg gider ikke gå derind. 100 det, jeg ikke gider gå derind. Jeg har anvendt det der med. Ja. Okay. I skal bare sende dig ned i chesten. Jeg tager lige al iron med i chesten. Jeg tager bare sådan noget af det vigtigste, ikke? Er der nogen, der vil have unbreaken på iron chestplate? Projectile protection boost. Jeg laver så lige en ny bue, og så enchanter den. Ja. Okay. Der er ikke nogen af jer, der har jern, vel? Jo, jeg har en over en stack. Okay, jeg kunne nemlig godt bruge noget. Jeg har noget, der er smeltet her. Faktisk så kunne jeg... Nej, vi har ikke flere diamanter. Her. Er der ikke nogen, der placerer en anvil? Jeg har dem. Okay, tak. Kan vi gøre det, når vi er nat næsten? Jeg vil hellere gerne videre nu. Nej, jeg skal lige den her skal jeg gerne sætte sådan. Anvendelen ligger. Ja, han har fået den. Jeg vil gerne lige have en pressure tower protection i hjelmen. Hvor skal vi gå hen, drenge? Skal vi gå... Nogen, der har lapis? Ja. Nej. Er der ingen, der har lapis? Oh. Jeg sagde lige ja. Nå, det hørte jeg ikke. Drenge, okay, vi har ikke så meget. Jeg skal bruge det sådan meget. Det ved jeg ikke. Altså, jeg vil helst ikke... Jeg vil gerne, jeg synes, vi skal krydse hen over den swarm her, så går over i birdskoven. Jeg synes ikke, vi skal være med i det her oak roof forest. Der er jo birdskoven, der kommer vi jo fra. Nej, vi kom herude fra. Okay, det er den der birdskov, du mener så. Okay. Det er den lige over, vi skal hen over. Guys, vent lige på mig. Ja, ja. Jeg begynder bare stille og roligt lige gå ned der. Er du færdig med anden viden? Nej, ikke nu. Jeg får lige protection 2 på... Kan vi bruge sugarcane til noget? Jeg har 28 sugarcane. Okay, det kan vi ikke, kan jeg godt fornemme. Kan jeg lige få projectile? Oh, ja. Jeg vil ikke gå tør for plads. Damn. Jeg får lige projectile protection 2 på min hjelm også. Perfect. Okay. Nu er jeg rimelig godt givet op. Men vent der. Det kan jeg godt. Hvis man putter en fil i sin papirkurv, ikke? Fylder den så mindre? Ja. Fordi hvis det var, så kunne de putte nogle af dem der i, og så gendæmme den senere. Please protection 1. Oh, yes. GG. Okay, nu skal du altså snart være færdig. Jamen jeg har det sygeste gear nu. Ja. Please, det er næsten lidt endnu. Ja, du får lige lapis tilbage. Vi hører mit gear. Okay, det er nede på jorden. Vi skal bare videre. Ja, det er mig, der går. Skal vi videre? Ja, op. Okay. Hvad er dit svær? Er det stadig bare shamanic set? Ja, det var shamanic set. Okay, det kan godt være, vi opgraderer den på et tidspunkt. Jamen, så skal jeg har shamanic set på dia. Nå, men jeg har jo diamant. Nå, har du det? Jeg har sharp set på dia. Guys, jeg foreslår, at vi bare krydser henover her. Hvad er det? Sagde du lige birkeskoven? Jamen, den er også lavet på den anden side. Men så er det jo lige præcis der, vi kom fra. Nej. Jo. Jo, det kan godt være, men det var da vi jagtede dem. Så gik vi jo over her. Men jeg tror du mente den anden birkeskov. Ja, du skal altså ikke være ude i vandet. Det er rigtig, rigtig... Måske skal vi løbe lidt tættere på 0-0. Det er ikke engang den vej her.
Det er den vej her, eller hvad? Ja, det er den vej her, det er over vandet. Men jeg skal gå bare ind på land her. Ja. Mange, hvor I henne? Ja, der. I er gået udenom. Eller Jens, lige godt råd, går aldrig gå ud i vand. Okay, det skal jeg huske. Fordi at, altså, hvis de først begynder med at boge dig, så er du bare død. Du kan ikke gøre noget. Nej, det er rigtigt, nej. Ja, kan I lige beskytte mig? Jeg skal lige hurtigt skrive noget til panda. Jo, beskytter. I'll protect you with my life. Hov. Jeg har bare skrevet til ham, Carlsen er kommet ind i stedet for ham. Lad os gå videre. Ja. Ja. Carlsen Gaming. Sky? Ja. Åh, shit, de larmer dem her i baggrunden. Det ser, hvis jeg mangler mad. Jeg har masser, tror jeg. Jeg har 6 stykker cooked pork chop. Okay. Jeg overlever også. Okay, jeg overlever begge to. Godt. Fint. Ja. Hvor blev du lige af, Q-Lex? Jeg løb opad, ikke? Den er modsat. Okay. Til højre i stedet for til venstre, som du gik. Okay, hvad hedder det? Vi skal bare sørge for at holde os nogenlunde samlet her. Ja. Det var herinde, at vi jagtede de andre. Jeg løber altså rundt op i træerne, for at kunne sightsee. Der er noget planes over, jeg skal gå lidt ud på det. Eller skal vi det? Skal vi det? Tror jeg det. Jeg skal ud på det. Lidt, inden vi eventuelt graver os ned i det hul igen, når det bliver nat. Vi skal lige holde øje herude ved... Der er 2 crafting tables herover. Bum bum, ej jeg kommer aldrig. 100p der har været nogen her. 100p der har været nogen her. Ja, jamen der har været mange her, tror jeg. Ja, sorry hvis det larmer i baggrunden, men der er lige mennesker. Det er helt fint, du. Jeg samler lidt noget op. Altså, bare lad dem der være. Okay, hvis de bare lige please kunne være bare lidt stille. Man kan godt høre dem, kan man ikke det? Jo jo. Jo jo, men det er okay. Okay, men går vi ikke bare, vi skal lige have... Ja, jeg kommer. Vi holder bare øje ude i siderne og sådan noget. Okay. Vi holder bare øje med koordinaterne og sådan noget, hvor det vi værste, går hen. Det værste ved at være her, det er, at man er så ubeskyttet. Ja. Pas på ravines og sådan noget ting. Ja, det her det er den ørken, vi kiggede på. Vi er på vej over mod spawnen. Huh. Eller mod, hvad hedder det, startområdet. Vent lidt. Hvad er det? Jeg kommer. Jeg holder bare lidt øje ude i siden. 5.000, du er 5.000 blokker over. Kan vi ikke også bare gå mod 0-0? Nej, jeg synes det vil være trist at gå mod 0-0 og dø. Hvis alle går mod 0-0, så dør de jo, og så har vi en større chance, hvis vi venter bare lidt. Ja, men det er ret nederen at spille sådan. Nej, sgu da. Jo, vi må se. Ja, i ørkenen. Der ligger en skovl og nogle ting her. Men skovlen, den var... Der ligger en skovl og noget træ og en pickaxe af iron her. Og der ligger et par enchanted... Der ligger en bog. Hå? Huh? Med efficiency 1 på. Ja, ved med den. Det kan vi ikke rigtig bruge. Jeg kan lige så godt bare tage den med, drenge. Der er ja. Garanteret nogen, der har været over ved villagen, tror jeg ikke det? Jo. Der var, de havde jo sådan 2 nametags, nogle af dem. Ja, ja, Joshua og Fossen. Ja. Oh. Jeg løber heroppe på det her bjerg, for at se om jeg kan se noget. Wow. De har spist guldæbler i massevis. De har mega mange guldæbler, tror jeg. Hvem? Kasper og Benjamin, de er begge 2 fuld liv. Ja, wow. Altså, jeg tror, at to af deres hjerter kan jo godt være absorption. Ja, det tænker jeg helt sikkert. Men alligevel, de er sådan stadig... Ja, ja, de er ikke klar så godt. Nej. Hvor mange guldæbler har vi? Et. Jeg har 1. Okay, jeg har også 1. Ja, jeg har en guld. Vent. Jo, vi har en guld. Vi skal sgu da bruge et æble. På hvem? Det er lige meget. Ja, der er en. Bare en af jer, fordi dem er mindst. Kan I placere en anvil? Nej, furnace. Ja, giv mig. Vent, jeg har anvilen. Ja, det er mig, der har en. Jeg har alle tingene. Ja. Jeg har et iron, hvis det er. Jeg har også en stack iron. Jeg holder øje med, hvis der kommer nogen. Vi mangler bare et æble, det er faktisk det eneste. Hvad? Det eneste vi mangler, det er faktisk bare et æble. Nå ja. Nej, det har vi ikke, har vi? Nej, vi har ikke et æble. Jeg har 8. Okay, vi går bare over. Der er Oakskov herhen, dreng. Ja, vi går mod Oakskov. Der går vi hen. 100p. Fuck, men jeg kommer til at skære fat i et USB-stik for at flytte det her min Dropbox. Den magter det nok ikke, tror jeg. Jeg kan ikke kende noget med Google Drive. Det fucker for mig. Det er ikke sjovt. Nej. Det er delt med ikke rart. X. Jeg holder bare øje til alle sider. Det er sådan virkelig paranoid for, at der lige pludselig bare kommer nogen og bare rigger os. Jeg vil fandme heller ikke bare lige pludselig dø her.
Og nu bliver det helt stille igen her. Ja. Jeg skal have noget at spise, det så snart vi er færdige. Jeg har bare været i gang til at have noget slik. Begynd at finde træer, drenge. Den er bare 4 minutter i midnat nu. Drenge, choppy. Ja, hallo, I står bare stille lige nu. Jeg står bare og kigger efter players, hvis der lige pludselig. Jeg siger, I fælder, jeg scouter. Okay, god idé. Det er sådan en god arbejdsfordeling, tænker jeg. Ja. Husk at scout til alle sider rundt om hele... Ja. Må man godt blokke sig op til spawn? What? Nej. Altså det der spawn sted der. Nej. Jeg tror heller ikke sådan umiddelbart, at de rent faktisk mente det. Jamen hvordan? Men det er ikke, der er ikke til at vide. Altså hvordan vil de blokke sig op? Vil det sådan stå op på en stolpe og så bare skyde? Eller... Du ved, det der sted, hvor vi startede, vel? Er det ikke det, de mener? Nå. Ej, det tror jeg ikke, man skal... Det tror jeg ikke, de skal regne med, nej. Jeg har et æble. Guys, det bliver nat igen. Har du et æble? Åh, det er godt. Ja. Her. Det bliver nat igen. Giv mig. Vi skal ned under jorden igen, drenge. Jeg holder lige øje. Eller hvad vil have et golden? Det var Judix. Skal jeg tage det? Okay. Skal jeg spise det nu? Ja, spis det. Ja, jo. Jamen, jeg har også et reserve-et. Og du har et reserve-et. Ja. Det er derfor. Sådan der. Det er save, det var noget med 200, det der spawn. Der var et eller andet med 200 sted. Drenge, vi skal under jorden nu. Der er en cave her. Skal vi gå dernede? Eller en form for cave. Der er sådan et sted, man kan gå ned. Jeg graver bare lige lidt ned af her. Ja, det er ikke en cave, så meget det. Nej. I har ikke noget kul, hej? Ja, yeah, en tunnel dag. Okay, skal det der? Ja. Yeah. Hvad? En tunnel? Det er uendelig dag. Skal vi det? Ja, det gør jeg. Okay. Jeg har alle sagt for, altså. Ja, der er flere, der har sagt ja end mig. Ja, jeg skriver ja. False time set day. Yes. Eller slash time set 6.3. Nu er timeren så fucked. Er det ikke game rule, og så du daler et cycle? Og så skal du sætte den til, at den aldrig, altså at den ikke sådan kører rundt. Ej, fucker timeren nu. Ja. Åh nej. Game rule, du... Deler altså ikke... Jeg miner i hvert fald bare nedad, medmindre tiden den er stået stoppet. Nej, den bevæger sig, du gør den ikke det. Så jeg kan godt sådan køre videre, eller er det eller stoppet? Bevæger tiden sig ikke nu, bevæger tiden sig ikke nu. Det skal jeg lige kigge på. Jo, det gør den. Hvordan kan du se det? Det kan jeg se, hvis du sætter... jeg kan se det bare. Ja, den bevæger sig. Wow. Nu blev det til nat. Jens, er du på Ja, for Simon fucker ellers. Okay. Har vi ikke Jeg tror ikke, jeg har fået et æble til. Ja. Har du fået et æble til? Vi skal bare have Drenge, lad os grave ned. Ja, vi skal ned her. Vi skal bare ned her, guld. Det kan vi bare ikke nå, kan vi? Vi skal bare ned her. Jeg har lavet det der. My god. Hallo, det kunne I godt lige have sagt fra start, at det var, kunne I ikke det? Hvad for noget? At hvad? At de gerne vil have internal day på et tidspunkt. Nå, men det kan de jo ikke vide. Det er jo bare fordi, at gamet det er blevet så langt, så lige... Hvor mange minutter er vi oppe på? Det ved jeg ikke. Mathias han sagde 12 for sådan 1-2 minutter siden. Nej, hvor mange... Eller drenge, vi skal altså blokke det her af. Drenge, grav længere ned. Så må du simpelthen vente med at skrive med den, Jens, for det er lidt for farligt. Ja, jeg blokker for her. Ja, vi kører bare sådan her. Sådan er det. Er det dag eller nat? det er nat nu, og det er ja. Så. Nå, okay. Jeg skal bare kigge på det i næste episode. Ja.
Jule. Nobody likes Jule. Hey, der er. Ej, men nogle gange så bliver jeg... Jule han var ret nemt butthurt. Det var det. Get the fuck up, Grim. Altså, er der nogen, der har torches, fordi jeg har intet? Ja, jeg har 8. Okay. Tak. Der var lige 4 der. Det er jeg meget taknemmelig for. Jeg hvad hedder det? Jeg skal lige se, hvad episode vi næste gang, fordi, hvad hedder det? Timeren går til 200. Ja. Ja, det tror jeg også. Der omkring. Og hvis vi er på... Hvis vi lige runder 180, så kan vi lige så godt sige. Men det gør vi nok ikke. Runder vi 160 eller sådan noget? Jo, det er 160. Eller har vi lige rundet 160? Ej, jeg tror det er 160 nu. Vi ser lige hvad det er. Det er det derfor jeg siger, vi ser lige hvad timeren den siger. Hvis timeren den siger 180, så foreslår jeg at vi, eller så skriver jeg, så venter vi til vi når 200, fordi så går timeren slet ikke længere. Nej. Når Carlsen ved ikke hvordan man skifter. Nej, okay. Så. Oh, der er en ravine. Timer run. Der er ravine her. Ja, jeg kommer. Og der er lava. Oh god. Hvis vi kan få mere diamond, så vil det være fucking godt. Eller mere guld. Så skal vi bare have nogle flere æbler. Jeg kan ikke se noget. Nogen der kan hælde vand ned her. Jeg skal finde 20, hvis du bliver brug for det. Til Carlsen har lige sat timeren op. Har han lige kørt den op? Ja. Han har sat den op til 420. Så den går, skal gå til 420. Wow, jeg skal ikke skubbes her i hvert fald. Nej. Det er helt sikkert. Kan vi hoppe ned i det her vand her? Det kan vi godt, don't men hvad fanden skal vi lave dernede? Don't try. Nej, du har det. Altså, hvad? Lol. Altså, okay, altså, de kæder sig bare ret. Så kunne I sgu da gå ud og pvp noget før, mand. Så kan I gå ud og pvp. Gå ud om natten. Jeg skal også bare så gå ud og pvp, de andre har det sjovt. Hey, drenge, er der en af jer, der har meget jern på jer? Ja, jeg har en stack. Kan jeg få noget? Ja, hvor du hengrip? Jeg er på vej ned til jer. Wow, Jesus, der var lige noget dead keys der. Det havde ikke været så godt, var. Wow. Jeg vil også bare sige, hallo, det er ikke nat hele tiden. Det er, der er lige så meget nat, som der er dag. Jamen, er du sikker på, at du har sat den til daylight cycle, sådan så den er ikke... Ja. Okay. Jeg har skrevet game rule, daylight cycle 2. Nej, så er det forkert. Nej, så er det rigtigt. Så nej. Hvis du sætter den til false, så stopper den. Nej. Daylight cycle. Jeg ser også lige anvilden, please. Ja, det var der. Jeg har ikke noget guld, så jeg kan ikke kigge efter. Jeg er rimelig sikker på, at det er omvendt. At daylight cycle. Jeg går op og kigger. Ja. Gå op og kig. Jeg mener faktisk, at det er omvendt, fordi at det kan jeg huske, at jeg havde nogle problemer med sådan at forstå på et tidspunkt. Ja, det har jeg ikke. Okay, men jeg synes bare sådan, at... Nej, tiden bevæger sig, det er ved at blive morgen igen. Hvordan kan du se det? Man kan se det på stjernen, der bevæger sig. Ja, du ser det på stjernen, der bevæger sig, og månen er næsten nede, og jeg har swags på, så min måne er ekstra stor. Nå, okay. Ed, swags. Swags. Swag, det er lov. Grip, har du vandspand? Ja. Kan du så ikke hælde noget ned i den der store ravine? Vil du helt seriøst gerne ned? Jeg ved det ikke, men du må gerne bare sådan hælde vand derned, bare... Fordi der er jo... Der er jo lava og sådan noget. Det er lidt... Og så kan det jo også godt være, der er noget dernede. Okay, jeg gør klar til at tage tid fra, hvad hedder det, det bliver morgen her. Okay. Det ser ikke rigtig ud til dig, når der er nede i den her ravine. Gør det? Ikke lige sådan umiddelbart, vil jeg heller ikke sige.
Okay, drenge, er vi klar til Eternal Day? Ja. Ja. Ready. Vi skal lige have episoden til at skifte først. Vi kunne virkelig godt bruge noget kul. Jeg føler bare, jeg er så stille. Jeg har mega meget kul. Nej, wow. Jeg mener ikke kul, jeg mener ikke sø. Shh. Jeg mener guld. Ja, det kunne vi faktisk godt, så kan vi nemlig alle sammen få noget mere liv. Ja, det er præcis. Fordi det er ret, ligesom ret low på liv. Ja. Det har du ret i. Jeg skal slippe så langt den der. Min pickaxe, den kan I stukke. Vi har crafting table lidt længere oppe. Ja, eller så har jeg et på mig. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor vi kommer op hen. Det her er det. Jeg skal bare lade se. Nej, det her. Jamen, der er et heroppe. Nej, jeg kan huske, vi havde sat. Hvad? Hvad? Okay. Jeg starter tiden nu. Ja.